Satan. No, den mal. Ja, jeg burde slappe helt af. Ja, jeg har været med ham, kan vi ikke lade det. Nå, nu tror jeg, jeg ved, hvad jeg skal. Jeg skynder mig. Slap dog helt af. Jeg har snakket efter mig, der er problemet der. Jeg ser jo til at slå dig i hovedet, lille hund. Ja, okay. Klip. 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 Er du okay? Okay. Jeg tror, det er ude for mirakler. Men okay, så for satan. Jeg skal nok klip din længe over. Værsgo. Merci, mon ami. Det var dejligt at møde dig. Carl Louis von Dörf. Ja, kom nu. Amidst the never-ending attacks and counterattacks, Freddy and Emil hunted the elusive Baron and his regiment in Ypres. Så fortsætter vi. Det ser ud til, at der er noget lugtende gas her. Og det er englandske soldater. Ja, det er nervegas. 1915, chlorine gas was used for the first time by the Germans. Og vi er ikke bange. Go! Hip! Nej.
Hvad er det her så for noget? Okay. Okay, hvad gør jeg så lige her? Sådan der. Nå, det er sådan, det fungerer. Jeg ved sgu ikke, nu tror jeg sgu, jeg er gået i stok og kom i stok her. Så må jeg se, hvad jeg kan gøre ud af det her. Ja, det er så der ikke nok. Vi lige få den her vogn her op, så vi kan komme videre. Hey,
Wait, wait! Hey, wait! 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 Nå, måske skal jeg, okay. Ja. Nu tror jeg godt, jeg ved fuldstændig, hvad jeg skal gøre her. Sådan der. Nu ser vi videre i vandet her, så vi kommer videre der gameplay-pis. Nå, men så er det bare videre med banen her, ser du så. Må lige finde ud af, hvad jeg skal gøre her nu. Come on, Emil. Ja, lad os komme videre.